af båden, den slattende fyr. Din træning. Ja, jeg har lige sagt til ham, at han er en rigtig død mure. Slappe kæl. Hvad siger du? Så, farrolig. Ser du, hvis du vil fortsætte som kaproer, så skal du tage dig alvorligt sammen og holde op med alt dit pigesjov. Tag du hellere og se lidt på træningsplakaten. Bort med tobakken, ellers kan du ikke trække vejret. Bort med spiritusen, ellers er du ikke udholdende. Ikke kigge efter pigerne, så bliver du slap i knæene. Er du med på den? Alt alt, Jørgen. Tag med ud i træningslejren og få din vejrtrækning i orden. Tak, dine ord behøver jeg i hvert tilfælde ikke. I bevares, så gemmer jeg dem til en anden idiot. Klokken så mange, og jeg skulle hente min fætter ved 4-toget. Det går aldrig godt, hvis jeg ikke når det. Hvorfor det? Kan din fætter da ikke klare sig selv? Der er da rigtig klog. Han får gods ud over hele kroppen af skræk, bare han ser en sporvogn. Så er han trumletyk, spillegal og kitehøj.